Ej. Kræfter med, hvad kom nu, hva'? Vent nu lige. Shit, man, jeg tror ikke. Og mit hoved. Jeg skal nok lige være her. Min finger. Det gjorde alt det der. Det er fint, bare vi går bare. Okay. Kom vi går. Okay. Ej, vi spiller lidt Mikkelbold. Hvor er bolden hen? Den er herovre. Her, hold den. Han skal tisse. Han skal pisse. Der er varmt, siger den. Fuck, du var larm derinde. Hvad er det ramværk? Ej, altså. Kom, vi går. Mikkel, vi ses om en halv times tid. Hej, din sko. Husk, vi skal have McDonald's om lidt.